Projekterende og rådgivere udarbejder projektmaterialet, så entreprenøren kan planlægge og udføre arbejdet på en sikkerheds- og sundhedsmæssig forsvarlig måde. I større renoveringsprojekter er det en god idé at lave en prøverenovering, for eksempel af en hel lejlighed. Det forbedrer planlægningen og gør det nemmere at kortlægge særlige arbejdsmiljøproblemer. Udbudsmaterialet skal være entydigt og overskueligt, så entreprenøren har et sikkert grundlag at give sin pris på.